lige publikum, apropos det her med velkøerne. Prøv nu lige at kaste et pæk ud sammen med det igen. Pæk ud af ham. John Deere, 44 oprindeligt, selv til Norge. Og så ellers hen mod hjem igen. Norman Sproul, ham selv. Det er Kram der. Klar som næste deltager. Læg lige mærke til fronten, hvis man kigger lige under nukkene. Så skal der lige lov for den der interkødder der. Den er klar på kold luft. Det skulle da nærmest helt frossen ud i næbet. Kramberg John Deere 44.